Ja, jeg står her med den kommende borgmester i den nye byråd i Varde, Erik Bull. Erik, tillykke med et flot valg. Tak skal du have. 3500, det er jo helt vildt. Det er stadig så ingen sagt, du er vestjysk. Nej. Er du tilfreds med det nye hold? Jamen, jeg er i den grad tilfreds, og de sidste to døgns forhandlinger har vist, at det er der god grund til. Der er noget at have det i, og det gælder både vores egen 15 medlemmer og de øvrige 10. Vi har haft nogle rigtig spændende forhandlinger, og det er jeg allermest glad for lige nu, det er lykkedes at få lavet en fælles konsolidering, hvor alle 25 står bag. Men nu kan man sige, at der er meget forskel på holdet, den du får nu og den, der kommer. Klart. Hvad er forskellen? Jamen forskellen er, at der er nogle nye, inden kommer ny energi. Der er ingen tvivl om, at de gamle, hvis man går ud udtryk, de har arbejdet intens og gør det også indtil 1. januar. Men det, vi har fået byrådssammensætning med lidt flere nuancer i kønnene. Brødre. Og alderssammensætning. Vi har mange forskellige erhverv repræsenteret. Og jeg mærker simpelthen energi og virkeløst i det her flok her. Så man kan sige, at du er også glad for, at der er nogle af de gamle, der er kommet ind, så når udvalgsformandsposten skal uddeles. Vi har haft en rigtig god dialog, hvor vi har prøvet at koble erfaring med fornyelser. Det synes jeg faktisk skal lykkes. Ganske fortræffeligt, det vi har lavet her. Så du er en tilfreds mand? Meget tilfreds, jeg er glad. Held og lykke i de videre fremover. Tak skal du have. Godt. Hej.